Det er anden gang. Det er anden gang? Men det er første gang, jeg svømmer 2 omgange, altså 2,5 kilometer. Ja, det var faktisk udfordrende, fordi det var mange bølger lige på hjørnet der. Så ja, det var lidt hårdt. Det var lidt hårdt i dag. Men du klarede det? Jeg klarede det, så jeg er glad, at jeg har fået gennemført det, og det var en udmærket tid. Det gjorde det, ja, det gjorde det. Så jeg var nødt til at svømme med den i hånden på et tidspunkt, der hvor det var mest bølger. Ja. Så og kom tættere på kajen og kaste den op på kajen for at kunne svømme videre. Så ja. Du skal hente den i morgen måske? Ja, jeg har hentet den. Nå, du har hentet den? Ja. Ja, anden plads. Anden plads? Men førsteplads er mændene i min i hvert fald. Jamen det var bare sådan en lille hyggetur. Men det var da meget fedt lige på en anden plads. Det var ikke meningen, at jeg skulle svømme så hurtigt faktisk. Jeg har en halv Ironman her om en uge, så jeg skulle bare have en lille træningstur. Nej, det var 1250, jeg svømte. Nå, okay. Ja, for jeg gad ikke svømme alt for langt, nu hvor jeg havde en Ironman næste uge. Den er i Holland. Det hedder Ironman Vestfrisland. Altså, jeg startede med at svømme i september sidste år. Det gik så godt. Det gik godt. Det var lidt hårdt. Der var bølger i dag. Ja. Men det gik godt. Ja. Og rosinen i pølsen, jeg kom i mål. Ja, det skal jeg love for. Ja, var du Jeg klar? blev hæppet på. Var du klar for det? Jo, det er jeg altid glad for. Min tid, det var faktisk min bedste tid i dag, så det er utroligt. Ja, det er mig, der har taget initiativ til, at vi skulle svømme. Nej, det er 4. gang, vi svømmer rundt om havnen hernede. Jo, der var en pæn vind fra vest, som gav nogle udfordringer, men sådan er det at svømme åben vand. Jo, der var alle gennemført. Der var, jeg ved ikke, om der var nogen, der var nybegyndere, men der var nogen, som blev udfordret på de lidt længere distancer, når vinden var, som den var. Ja, tak for i dag. Det var godt. Det var dejligt at se, at der var så mange, der ville være med.